Og kombineret transport, det er skandinavisk fjerntransport, i daglig tale Scandi. Og hvem ejer Scandi? Scandi tilhører Maersk Line i AP Møller-gruppen. Scandi er repræsenteret ved egne lokalkontorer i Åbo, Finland, Stockholm, Jönköping, Göteborg og Älmhult i Sverige. Og desuden har Scandi egne terminaler i Padborg, Luino, Norditalien, samt hovedkontor. Styringen foregår naturligvis via EDB, og dette gælder også kontakten til lokalkontorerne og banernes overvågningssystemer. Ideen bag fremtidens transportsystem hviler på vekselladet. Et værktøj, som er skabt i samarbejde med fabrikken Krone, hvis teknikere har gennemført en produktudvikling, der er resultatet af mange års erfaring på transportområdet. Scandi anvender præsendingslad såvel som kølelad. Kodeordene bag effektiv transport bygger på fleksibilitet, frekvens, kapacitet, materialeadministration, ensartede lastebærere, miljø og lønsomhed. Mange virksomheder har allerede set fordelen ved kombineret transport. Og hvor i ligger fordelene? Det siger sig selv, at dersom bilernes fleksibilitet på de korte afstande kan kombineres med jernbanernes produktionsapparat på de store, vil kravene til og ønsket om effektiv og sikker transportafvikling være opnået. Dette effektive transportsystem har ikke alene miljømæssige fordele, men sikrer tillige en optimal servicegrad og lønsomhed. Terminalkontorerne har løbende kontakt med vogntogene, hvilket er en stor fordel i bestræbelserne på at sikre planmæssig afvikling af transporterne. Det er enkelt fra produktion til forbrugere, uden omlæsning og lagring. Scandi er, kort og godt, en præcis koordinering mellem ekstern-intern transport og distribution. Rengøring efter indtransport er den detalje, der sikrer, at et vekselad altid bliver leveret den næste bruger i ordentlig stand. Eksportør og importør har med Scandis vekselad selv mulighed for at bringe deres gods til den nærmeste terminal for videre transport. Til transport af for eksempel fødevarer anvender Scandi moderne kølelad, der opfylder de strengeste krav til holdbarhed og transport.
På en række virksomheder er Scandi repræsenteret ved en pladsmand, der tilser, at gods til enhver tid lastes og fastgøres efter Scandis specifikationer om sikker transport. Vekselladet kommer til sin ret, der hvor virksomhederne altid har det til rådighed. Et vogntog behøver ikke at vente på pålæsning. Afhentning af vekselladet sker først i det øjeblik, arbejdet er færdiggjort. Alle veksellad har samme mål, og dette giver optimale resultater, hvad produktionsplanlægning og arbejdsprocesser angår. Fyldning og tømning af veksellad sker med rutine. Scandi har et renommé, der er afgørende for, at virksomheder bliver behov for at transportere sikkert og hurtigt til bestemmelsesstedet. Her har vi et eksempel på fleksibilitet. Fyldte lad ankommer på bil og bliver sat af. Lastbilen sørger for den nødvendige parkering af ladet. Teknikken bag vekselladet bygger på den fleksibilitet, der opnås, når ladet kan transporteres på såvel bil som bane. Disse egenskaber, til lige med det faktum, at ladet kan anvendes som fleksibel lagerkapacitet hos virksomhederne, gør transportsystemet unikt som fremtidens transportsystem. Hver dag året rundt transporteres enorme mængder gods rundt i Europa. Erfaring på transportområdet, hvad enten det gælder almindeligt gods, køle- og frysetransporter, eller som her automobiler, placerer Scandi som en væsentlig transportvirksomhed i Europa. Scandis transportkoncept er baseret på et tæt samarbejde med importør, eksportør og jernbanerne. Scandi har konkret samarbejdsaftale med DSB, Deutsche Bundesbahn og de svenske jernbaner. Men et samarbejde med alle baner tilstræbes. En masse faktorer spiller ind i samarbejdet med banerne. Og Scandi har greb om dem alle. Spørgsmålet om transportruterne, de linjer, der sikrer maksimal udnyttelse af nettet, hvordan den optimale brugstid hvorledes papirgangene skal være, fortolkningsprocedurerne, overvågning og sikring af gods. Alt i alt formalia, der skal være i orden, og som bidrager til, at alt gods kommer hurtigt og sikkert frem. Forbindelsesledet mellem det nordlige og sydlige Europa er Danlink.
En omfattende datakommunikation er nødvendig. Minut for minut er der kontakt med banernes overvågningssystemer, herunder primært Danlink Info, der har hovedsæde hos DSB og som overvåger banevogne i hele Europa. Alle oplysninger om waggoner, deres bestemmelsessteder, ankomst- og afgangstidspunkter kaldes frem på computeren. Jernbanen er en miljø- og trafikvenlig transportmåde, og begrebet tog til tiden passer godt ind i den terminologi, der hedder fremtidens transport. Fra Norge, Sverige og Finland, ned gennem Danmark til det vigtige knudepunkt i Nordtyskland, Maschen. Et imponerende og hypermoderne terminalområde for jernbanewaggoner. Her sorteres vogntogene på et stort til de rigtige forbindelser. Intet er overladt til tilfældighederne. Alt fungerer med utrolig nøjagtighed. Når waggonerne er rullet ind på det rigtige spor, bliver de koblet sammen. Og herefter er de parate til at fortsætte rejsen mod den endelige destination. Scandi har foruden sine egne terminaler et samarbejde med de store jernbaneterminaler i Tyskland, Schweiz og Italien. Fra disse foregår den videre distribution til tyske, schweiziske og italienske kunder. Scandi tilstræber at køre heltog. Det vil sige, at toget kører fra opsamlingsstedet ind i husopbranchen og sikker og hurtig transport. Fra det høje nord til det sydlige Europa, cirka 30 timer. Og dette er så Scandis terminal i Luino i Norditalien. Den er købt for at opnå optimale fordele ved sammensætningen af tog, lad, lager og fortoldning. Luino har samtidig en praktisk geografisk placering tæt ved den schweiziske grænse, og da det er de schweiziske baner, der betjener terminaler i Luino, betyder det, at Scandi opnår en sikker og fleksibel forbindelse til og fra Italien. Vi taler om fremtidens transport. Importør, eksportør, banerne og Scandi har samme interesse. Scandi er fremtidens transport. Vi har forbindelserne i orden. Sammen finder vi en løsning. Den løsning, som er optimal for dem. Og vi er altid parate. Døgnet rundt.